Nå, kan I høre det? Kan I lytte? Ja. Okay. Nu skal vi høre. Det har faktisk været rigtig fint, så snart vi får bolden op på deres banehalvdel. Så er vi faktisk rigtig gode, så er vi faktisk rigtig farlige. Så det skal vi sørge for at få gjort noget oftere. Vi skal have hurtigst muligt få bragt bolden op på deres side. Så skal vi have Katrine Møller til at modtage den. Rigtig godt spil sammen med Marie og sammen med Katrine herovre. Vi skal sige lidt mere med i det. Pas på, at du ikke står og gemmer dig for meget helt ude i siden. Fordi uanset hvad, de kan ikke sparke så langt alligevel. Så er det bedre, du